Nå, det kigger den. Sjovt. Nej, du kan det igen. Det var ham, så ville jeg slet ikke komme ind. Jeg vil kameraet gynger, jeg kan simpelthen ikke holde det. Jeg føler ret lidt med. Alle der ser noget flad og griner. Ej, jeg skal lige have det. Jeg skal lige have det. Stop. Ej. Hvordan du? Kom lige der. Det må være. Ej, nu går den selv. Okay. Den var ikke død.